Bare få hende til at løbe rundt. Hun går godt. Er jeg lige så stille, Heidi? Må du lige gå lidt efter hende? Lad mig bare gå efter hende. Det er da ikke rigtigt at smelte lidt. Bare sådan gå efter hende. Good. Så følg efter hende. Gå med hende rundt. Hun har fået øje på en eller anden. Og det ikke også det. Jamen ikke på nuværende tidspunkt. Fuck, hun traver godt. Det tror jeg krævede, han kan slette. Ja, så prøv at få hende til at trave på den anden måde. Nej, du skal gå bag ved hende. Tager det ikke også da? Jeg skulle prøve en til. Sådan ser hun altså ikke ud, når hun går derhjemme. Skal vi egentlig til at galopere lidt mere? Gå efter hende. Så følg med hende, så hun bliver ved med at galopere. Nej, det er nemlig det. Du skal piske hende bag ved hovedet. Altså bag ved kroppen, og ikke foran hovedet af hende. Så vender hun. Hun ikke springer over. Ej, det gør hun nok ikke. Det havde Bilfis måske gjort. Nej, der er lige stille herinde. Jeg er bare lige skridt lidt. Oh. Skal jeg prøve at skridt med hende? Ja.